Hej og velkommen til Din Start. Mit navn er Mads, og i dag vil jeg give dig 5 gode tips til, hvad din næste video kunne indeholde. Nummer 1. Det her går nok mest ud til kvinder og piger. I kan lave en video, hvor I fremviser, hvad I har i jeres daglige taske, lige fra makeup, læbestift, lommetørklæder med videre. Hvad der ellers kunne være af spændende ting i jeres tasker. Nummer 2. Den her den går ud til alle, som vil have en vild og en spændende udfordring. Og den lyder på: vær social mediefri i en hel uge og se, hvordan dit liv er efterfølgende. Er der nogen, der kan klare den? Nummer 3. Går nok mest ud til dem, der allerede har nogle subscribers på jeres YouTube-kanal. Har du måske 5, 10, 50, 100, der allerede følger dig, så kunne det måske være inspirerende, at du viser din fremgangsmåde på, hvordan du sætter en video op, og forbereder dig, gør dig klar, klipper og klister og smider den på YouTube. Nummer 4. Kan du måske lide tech? Små gadgets, små sjove ting til de billige priser, hvor du kan købe noget hjem, teste, vurdere det og lave en anmeldelse på, er det værd at købe, eller er det ikke værd at købe, og give din serie noget inspiration til, om det skulle være noget, de måske skulle købe, eller holde sig væk fra. Nummer 5. Den sidste i videoen. Bor du måske i en lidt større by, hvor at der er flere steder, du ikke har udforsket endnu, så kunne det være en spændende video, du kunne have med i hånden, hvor du viser de nye steder, hvor du ikke har været, og fremvise det i din næste kommende video. Og tak fordi du så med. Jeg håber du kunne lide videoen. Subscribe, skriv en kommentar, like videoen, det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad. Så ses vi i hvert fald til næste video.